Det var meningen, at de skulle give dig en rose, mens du sad og lyttede, men selvfølgelig sidder du ikke ved. Nej, det gør jeg ikke. Du er lidt. Så nu får du en rose af os alle sammen. Værsgo. Mange tak. Tillykke. Med de 80 år. Kender dig godt, og som godt vil sige, løb. Vi har været på mange spejderlejre sammen, og jeg har haft dig som spejderleder. Og så skulle jeg også hilse dig mange gange fra familien Elka, og specielt fra Jens, som ikke faktisk havde lidt i ske i et telt en gang på en anden spejderlejr, hvor det havde været lidt klemt rundt omkring. Men vi har jo haft rigtig mange gode ture. Mange af de ting, du startede op med spejderne, er der jo faktisk i dag, fordi kærerne er der, og det gode venskab med Helgiop. Og turene til England, de eksisterer den dag i dag, og det er jo noget, du har været med til at starte. Så du har jo sat dine fodspor rigtig, rigtig mange steder i spejderkorpset i Tønder. Og dengang, ja, og dengang havde vi jo ikke sådan en stofuniform, der havde vi faktisk en strikspiller. Og vi havde lange blå strømper, og vi havde blå nederdæk. Men jeg kunne lige finde det gamle spejdertrøj. Det blev næste step. Samtidig med vil jeg gerne sige dig tak for et fantastisk venskab. Jeg er jo så heldig, at jeg har kendt dig faktisk næsten hele mit liv, fordi mine forældre har været venner med dig og Græs, så vi kom ud af det her. Og det, jeg husker, er, at jeg Thomas' slanger inde på værelset. Det var faktisk det, der gjorde en mest utrolig til at besøge. Det var de der slanger, der lå inde omkring radiatoren inde på værelset. Ja, vi overlevede. Du sagde, at vi skulle være nervøse. Nej, vi gjorde ingenting. Så det troede vi så på. Så har jeg været så heldig, at jeg også har arbejdet på Rigsens Plejehjem, hvor jeg har mødt dig som en meget engageret del af vores vennekreds, som har været med til at gøre en rigtig stor forskel for de gamle ude på Rigsens. Så det vil jeg også takke dig for. Så jeg vil bare ønske rigtig hjertelig til denne fødselsdag og skal hilse fra hele familien. Kære tider, hun er næsten i avisen hver dag. Hun er formand for vores sygehus. Det gør det godt.